dag skal jeg lave en chili challenge med en af vores venner, der hedder August, og så min lillebror, som vi nok kender i forvejen. Og i dag skal vi smage på jalapenos. Så skal vi ikke bare gå i gang. Hvad for en tager du? Sådan her. Den her. Så er den her. Okay, 3, 2, 1. Nej! Vel. At this moment he knew he fucked up. Jeg er slut. Okay. Kæft, det kom. Det kom. Ja, så ser vi det. Alle spiser noget til Rasmus. Alle spiser undtagen ham der. Den ældste. Ja. Det spiser fandme tønden. Han går i 4. klasse, han går i 3. klasse, og jeg går i 2. Han går i 5. klasse. Nej, han går i 5. Kæft, det sviger. Dalla. Ja. Ej, det skulle jeg aldrig have gjort det der. Fuck. Prøv at tænke på, at vi spiste. Ej, du kan få en ekstra, fordi at du var den sidste, der spiste. Så du får en ekstra. Ja, han gør. Okay. Shit! Okay. Nu har jeg næsten drikket hele mælken. Hold min tunge. Ja, jeg skal også det. Der er ikke mere. Så hæld lidt i mit glas, jeg kunne få et Jeg kan andet. Altså. Okay. Nu er det det sviger. Oh my god. Du er Hvorfor gør jeg det her? Oh my god. Jeg kan ikke mere. Det må være alt for den her video. Ses. Hej hej. Sejt.